Velkommen til video nummer 7 om analytisk kemi på kemi på A-niveau. Den her video den skal handle om de praktiske elementer ved at sidde og nøgle NMR-spektra. Og i den sidste video, jeg lavede, der gennemgik jeg teorien bag ved NMR, så den kan man med god idé lige se, inden man gør det her. Men ellers så vil jeg egentlig bare gennemgå ved at kigge på eksempler og lige kort resumere, hvad det var, vi kiggede efter. Så for det første så kiggede vi efter, hvor det kemiske skift lå, og det havde noget at gøre med det kemiske miljø, som vores hydrogenatomer befandt sig i. Og det sagde jeg i sidste video, men jeg sagde ikke sådan specifikt, hvilke kemiske miljøer, der så giver hvilket skift. Men her er et billede, sådan en tabel her vil man typisk set have, når man sidder og nøgler, og det her det er bare min, jeg har sammensat og sådan altså lidt forskellige kilder, jeg har fundet random på internettet. Men man kan helt sikkert finde nogen i sin lærebog, eller få givet nogle af ens lærer, eller selv google og gå amok og finde alle dem, man vil. Men dybest set, så vil der være forskellige sådan kemiske miljøer, som vil have sådan signalområder, og det er ret væsentligt at påpege det områder, så det kan være sådan påvirket af mange ting, jo blandt andet, hvorfor et miljø alle de her grupper også selv sidder i. Så, det kan man kigge efter. Og en nice ting at være opmærksom på, det er hydrogenatomer, der laver hydrogenbindinger de laver dybest set nogle lidt bredere signaler på grund af den effekt, og mere singulær, så de kobler ikke rigtig med andre hydrogener, som vi har. Og derudover så vil det også være sådan, at hvis man har sådan en signalklump, så vil det altid være sådan, at jo flere hydrogenatomer du har til at sidde på det samme karbon, jo lavere et kemisk skift vil du have, for du får dybest set en forholdsvis høj skærm, når du har hydrogenatomerne siddende, hvis du ligesom skulle sammenligne med at have karbonatomer siddende for eksempel. Så det er sådan to nice ting at være ops på. De to andre ting, vi skulle se på, når vi kiggede efter signalerne, det var dybest set koblingsmønsterne, fordi de kunne sige os noget om, hvordan hydrogenatomerne havde hydrogenatom-naboer, og så skulle vi også kigge på signalstyrken, fordi den kunne fortælle os noget om den relative intensitet i forhold til, hvor mange hydrogenatomer der ligesom giver hvilket signal. Så, det er ligesom alle de redskaber, vi har at arbejde med. Så det første eksempel har jeg taget med et spektrum af her, og jeg har også tegnet molekylet på forhånd. Det er jo meget typisk ikke have, når man sidder og nøgler, men sådan for gennemgang her, synes jeg, det giver meget god mening. Jeg har i den næste video, jeg offentliggør, et mere sådan realistisk eksempel på, hvordan man vil gøre, så ikke man kendte sådan molekylestrukturen på forhånd. Nå, men noget, som er rigtig smart at gøre, det er at lave en tabel, der ser cirka sådan her ud, hvor man skriver plads til at skrive, hvad det kemiske skift er for hvert signal, man har hvad signalstyrken, altså den her relative intensitet den ligesom er, og hvad for en koblingsmønstre vi har og I kan se, at jeg har allerede skrevet ind, at vi har tre signaler vi har ligesom, hvad jeg har lavet til det lyserøde, det blå og det grønne signal ved cirka 1,2, 2 og 5 og så kan man forhåbentlig få en computer til at lave et integrale for en, ellers kan man jo selv sidde og regne det ud, og her der vil man kunne sådan se når man regner efter på intensiteterne her, at det passer med et forhold på 1, til 3, til 6. Og tæller man hydrogenatomerne, så kan man se, at der er 10, så det passer ligesom med, at en signalstyrke på 1 svarer til et hydrogenatom. Så den kan vi også skrive ind. Og så er det sidste, det er koblingen, og der kan det nogle gange være tilfælde, at man har behov for ligesom at zoome lidt ind, og det vil der typisk være tegnet for en. Så man kan se her, der har vi ligesom to signaler, det vil sige, at det er en duplet, der er en hydrogennabo til det hydrogenatom, der laver den her type af signal. Man kan jo også se en lille sjov ting, nemlig at signalet er ikke helt præcis symmetrisk. Det er, vi har her ja, til venstre er en lille smule stærkere, og det er sådan en effekt, der kan opstå af, når signalet ligesom ligger rimelig tæt på hinanden, så kan de sådan tilde en lille smule, men det er altså stadigvæk en duplet, vi har her. Nå, det er blå, zoom ind, der er et enkelt signal, det vil sige at det er en singlet, 0, nabo, hydrogen, -atomer. Og så det grønne signal her, der kan vi se, at der er syv peaks, så det er en septet, og det betyder, at der er seks nabohydrogenatomer. Godt Så nu har vi fyldt hele skemaet, og så kan vi ligesom kigge på vores molekyler og se, sådan kan vi få det til at give mening. Og vi kan starte fra toppen. Så dem, der har det laveste kemiske skift, hvor vi ligesom skal have seks hydrogenatomer, der alle sammen skal kigge på et karbonatom, der bare har en hydrogen nabo, det passer meget godt med, at det ligesom er de tre, vi har her, og de tre, vi har her. Og de kan vi se, de ser verden på samme måde, fordi de er bundet til det samme karbonatom, der så ligesom så er bundet til oxygen og til et hydrogen. Så det ene hydrogen nabo er ligesom det, vi har her. Og det lave signal, kemisk gift, giver rimelig god mening på den måde, at det ligesom er rimelig langt væk fra noget, der er elektronegativt, men alligevel trukket sådan forholdsvis godt op i virkeligheden i forhold til, at det her det er sådan en så har vi signalet på omkring 2, det blå her. Det var singletten, der skal være tre hydrogenatomer, så det må nødvendigvis være det, vi har siddende herovre. Det kan vi se, det er jo også en man kan sige, men den er trukket noget længere op, fordi den sidder fastbundet på et karbonatom, der så sidder fast til to oxygenatomer, som er begge to rimelig elektronegative. Så den er altså ligesom et notch op i forhold til vores lyserøde signal. Den har jo heller ikke nogen naboer, for det er det karbonatom, der ligesom er bundet fast på karbonatomet med hydrogenerne. Der er ikke nogen hydrogener på der. Og så det sidste signal, vi har, vores septet, det grønne her, det må så nødvendigvis være det hydrogen, vi har her. Og det giver også mening, fordi der er ligesom tre naboer her, tre naboer her, det er seks i alt. Og der er bare et enkelt hydrogenatom, og det er trukket rimelig langt op. Og det er selvfølgelig fordi karbonatomet, som hydrogenet sidder på, det sidder fastbundet direkte til et oxygen, og så også i til et oxygen, der sidder heroppe. Så det har et rimelig højt kemisk skift, fordi det ikke er lige så godt skærmet som de andre hydrogener. Det næste eksempel, det ser sådan her ud, så der er nogle flere signaler at kigge efter, men proceduren er sådan set den samme. Så lav en flot tabel, indskriv hvor alle de fine signaler ligger, og så gå i gang med at få din man kan sige, computer til at lave integral til dig, og mål efter hvad signalstyrken ligesom er, og få indtegnet hvad den relative signalstyrke er, og så kan man tjekke efter 2 og 1 og 2 og 2 3, kan man se, passer også med antallet af hydrogenatomer, vi ligesom har siddende i alt på vores molekyle. Så det her det er igen et tilfælde af, at man kan sige, at den her relative intensitet, den passer også med, at en intensitetsværdien på en må svare til et hydrogenatom, for eksempel. Og koblingen, der kan vi igen zoome ind. Her har vi en fin triplet, så der må være to hydrogennaboer. Her der har vi seks signaler, så det er det, man kalder en sextet. Der er fem hydrogennaboer i det tilfælde, så har vi en triplet, igen to hydrogen naboer. På et lyseblå signal, der har vi en enkelt og et rimelig bredt signal, værd at bemærke. Nul naboer, bred. Og det gule, der har vi også bare et enkelt singlet signal, altså også 0 hydrogen naboer. Og hvis vi så igen kigger på vores molekyle og ligesom skal begynde at nøgle, så kan man, der kan man jo gøre den række følger, man vil. Men øh, hvis vi bare igen tager dem fra, toppen, så kan man sige, at det signal, vi har her, der skal vi have tre hydrogenatomer, de skal have et meget, eller det, det laveste kemiske skift, vi ligesom har, og de skal have en triplet, så to hydrogener som naboer. Så det minder utrolig meget om sådan det CH3, vi ligesom har her. Det er jo meget typisk, det der ligger i enden, det vil ret ofte være det, der har det laveste kemiske skift, for det er jo ligesom så der, hvor der er flest hydrogenatomer og ikke så meget andet ligesom bundet til det. Og det er en meget typisk sådan kobling i virkeligheden at have sådan et, et, et triplet hen til et eller andet, der så ligesom er noget CH2. Så det giver meget fin mening. Den næste signal, vi har her ved halvanden, så har vores sextet, det giver så altså meget god mening, at det skal være lige præcis det her CH2, som vi har. Og det her CH2, det kan jo så lige præcis se de tre naboer, vi har her, og to naboer her. Det svarer til de fem, vi skal bruge i alt. Og det ligger lidt højere i kemisk skift end, man kan sige, vores lyserøde signal. Af den årsag, at det ligesom ligger tættere på den her trippelbinding som jo havde sådan en rimelig god øh, induceret magnetfelt, og derfor ligesom træk signalerne op. Så det giver sådan set også god mening. Så har vi endnu et signal, der ligger lidt højere, og det passer så meget godt med, at det er det næste signal. Det giver mening i forhold til det her med, at naboantallet er 2, så det er det, vi ligesom har på vores CO2 her, det blå. Og det har et højere kemisk skift, fordi ja, det ligger selvfølgelig endnu tættere på den her trippelbinding, egentlig så tæt på, som man kan komme. Så det giver mening, at det også er blevet sådan trukket op. Så har vi det singlet signal her, som er rimelig bredt. Og det er et rigtig godt tegn på, at vi har et eller andet hydrogenbindende. Og her der har vi jo lige præcis en alkohol siddende, så det er et rigtig godt bud, at det ligesom skulle være den de sidder sådan rimelig random sådan signalerne for sådan nogle alkohol de er rimelig, rimelig sådan stor variation i hvorhen de sidder, så det her med bredden er egentlig ret vigtigt i forhold til dem, og også det faktum at det ligesom er en bred singlet, fordi den kobler ikke til det den sidder tæt på den sidder jo egentlig koblet til et karbon hvor der sidder to hydrogener, men de kobler altså ikke til hinanden, når det ligesom er et hydrogen der sidder på oxygen så den giver mening, og så har vi man kan sige vores to hydrogener her tilbage som så ligesom passer med den gule singlet, vi har her. Der er ikke nogen hydrogen naboer, fordi der sidder ligesom bare carbon med trivelvinding, og så vores alkohol, som ligesom bare på oxygen, og derfor ikke koblet på den samme måde. Så derfor ingen naboer, og den ligger rimelig højt, fordi ja, den ligger lige op og ned af både en alkohol og så også en trivelvinding. Så den er trukket rigtig flot langt op i vores kemiske skift. Og hvis man så kigger på det her og tænker, hmm, er der ikke noget lidt mærkeligt med det her blå signal, fordi i virkeligheden snakker jeg om i sidste video, at hvis man havde naboer, som ikke havde det samme kemiske miljø, så ville man i virkeligheden ikke få et, sådan et signal fra dem, men få to signaler, der så lort var sådan lagt oven i hinanden. Og det er det her faktisk også. Så det her, det er faktisk ikke en sextet. Det ligner en sextet. Men det er faktisk en triplet af kvartetter, fordi man vil have en kvartet i virkeligheden fra signalet, der går hen til de tre lyserøde hydrogener, og en triplet til dem, der går hen til de to grønne her. Men grundset til, at det ligner en sextet, det kan vi så vise her. Fordi de her to signaler, selvom det selvfølgelig så er i virkeligheden to forskellige signaler, så kobler de ret ens, fordi deres kemiske miljø alligevel stadig er ret ens. Så det er ligesom CH3 versus CH2, der er bundet til karbon i begge ender. Så det er rimelig tæt på hinanden, det vi i virkeligheden har med at gøre her. Så det vi får, det er som sagt en triplet af kvartetter så vi skal ligesom forestille os et sådan triplet signal og så skal vi prøve at forestille os at vi ligesom lægger en kvartet ind i hver eneste af vores sådan triplet signal her og man lægger man kan sige dobbelt styrke i det i midten i tripletten fordi det, det er jo ligesom dobbelt så stærkt så hvis vi prøver at forestille sig hvordan det her kan illustreres så kan man dybest set sige okay det kan vi så godt prøve at sige at vi gør så vi tager ligesom vores Tæt i midten og i midten, og så den til højre, og så den til venstre, og lægger oven i hinanden. Og hvis man så ligesom lægger, man kan sige, de her signalstyrker sammen, som jeg har prøvet at gøre her, så kan man se, at det man faktisk får, det er, at man får et koblingsmønster, der perfekt ligner en sextet. Og derfor så er det, man kan sige, en, det er en meget sådan belejlig ting i virkeligheden, at signaler er sådan tripletter og kvartetter, hvad det ligesom måtte være, der kan koble med hinanden, kobler man kan sige på en måde, hvor det er så rent sådan øh, systematisk, når man skal navngive og kigge på, hvordan det ligesom ser ud så minder det utrolig meget om, hvad det vil være hvis de ikke sådan koblede forskelligt og som sagt, det her det kan man ikke gøre for alle sådan pletter på pletter af signaler det handler ligesom om, at det kemiske miljø de ligesom er bundet på de her hydrogener. Det skal ligesom være så ens, at det her det falder pænt oven i hinanden. Ellers så får man bare et mess af en eller anden multiplet, som man slet ikke kan sådan få til at give mening. Og det er set helt okay, for den kan man så bare efterlade, og så kan man måske ligesom finde ud af, hvorfor det skulle være et signal, der ligesom giver noget rigtig miskmas til sidst, når man har ordnet alle de andre. Så, det var hvad jeg havde at byde på i den her video. I den næste skal vi se på noget af det sidste, vi ligesom kigger på inden for sådan den analytiske kemi, hvor jeg også vil gennemgå et sådan mere, man kan sige, ægte eksempel på, hvordan man nøjler spektra. Og indtil da så kan man gå ind på hjemmesiden og finde noter, quizzer og for eksempel PowerPoint her, hvis man vil have dem. Og tak til Novo Nordisk for at støtte den her anibus serie.